Hvad sker der? Hvor er jeg? Hvem er jeg? Hvordan kommer jeg hjem? Hvad er livet? Okay, rolig nu. Jeg blev skyllet ud. Jeg er i havet. Jeg hedder Darwin. Jeg ved ikke, hvordan jeg kommer hjem, og livet er, hvad man gør det til. Nej, vent! Jeg får vild! Jeg må finde hjælp! Hvordan kommer jeg tilbage til Elmore? Nå ja, I gutter snakker fisk. Hov, jeg skal lige være med. Din mor er en kat, din far er en kanin, og de har skabt en fisk. Nej, de købte mig en magisk bil. Og de skyndede dig ud i hvad? Et toilet. Det er noget, de sidder på, når de... du ved. Og så endte jeg her, fordi alt afføring blev ført ud i havet. Nå, men tak fordi I viste mig vej tilbage til landjorden. Jamen, fisk kan ikke overleve på landjorden. Jeg skal nok klare det. Kærlighed kan klare alt. Du har sagt mange vanvittige ting i dag. Men det der, det er nok det dummeste. Du kan ikke overleve uden færd. Jeg har ikke andre valg. Han klarer det! Måske ikke. Jeg ved, du er trist, min skat. Men måske er det tid til at... Nej! Han skal bruge den, når han kommer tilbage. Gumball. Jeg ved, han prøver at komme hjem. Jeg kan mærke det. Her. I din mave? I hjertet, Richard. Det er ikke alles maver, der fylder hele brystet. Kom tilbage, min ven. Jeg tror på dig. Jeg sagde jo, at han ville klare det. Det var godt at møde